Det vigtigste i livet er jo kærlighed og mad, og der er det vigtigste, hvordan det bliver serveret. Så selv en enkel middag med lidt pølser på et fad bliver, når manden er forelsket, accepteret. En pølse skal serveres med følelse, uden savsmuld og strølse, og på tre tårnet sølv. Medister er jo straks noget trister, hvis man ikke har øl. Vær sarti, de inviterer til party, på balloner med farsi, i den bayerske stil. En viner kan måske kaldes finer, men en kendes til rig. De lange røde fine i sovsbrillantine, med pomdela cousine, dertil et lille nap af en gammel chateauneuf du pap. Lidt mere har de fine manere, skulle de tage nogen flere, det er bare et ord. En pølse skal serveres med følelse på et veldækket bord. Tra-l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 a. Har de fine manerer, skulle de tage nogen flere, det er bare et ord. En pølse skal serveres med følelse, ligesom perler på snor. Selv en pølse kan virke festlig på et veldækket middagsbord.